Hårde tider rammer, bare lad være med at tænke. De vender ryggen til dig, sætter dig for ingenting. Nå, så kommer jeg tilbage efter bedre succes. Jeg har ikke lige haft noget tid til at få filmet noget forskelligt noget. Så jeg skulle lige have lavet noget på triggeren i dag, så jeg tænkte, at det kunne lige skulle lige få filmet noget af. Vi skal skifte de der blinklys her og foran. Jeg har skiftet dem om bag godt nok et stykke tid siden, og så kom de egentlig aldrig nogensinde videre. Så nu skal jeg skifte dem og foran. Jeg har også fået anskaffet mig en BVS. Jeg har fået solgt min Jogger'en og købt den her i stedet for. Lavet hele motoren på den. Og altså, når det har jeg heller ikke fået filmet. Den her, den er også blevet poleret, og jeg ved ikke hvad. Så I får lige en video af, hvor der er, jeg lige viser, hvordan der man skifter de forreste blinklys på sådan en dejlig trigger her. Så jeg vender lige tilbage, når jeg er klar til at skifte dem. Så fik jeg en væk derovre fra, fik den her over at stå, så vi har lidt plads at gøre med. Vi skal det skjold her af, med noget forlygte skjold eller styreskjold, eller hvad man kan sige, nummer skjold til, hvis det var en krosset eller eller andet. Hvad det hedder, der sidder en skrue der, og en skrue der, det er M5'er. Så sidder der heroppe, der sidder hvad, noget sådan et klipsesystem, så når der er, man lige skal have løsnet de to, så trækker man lige op. Så kommer det af. Pisse meget. Så I får lige en timelap af, hvor der er, jeg lige piller det her. Sådan der, det tager 2 sekunder, så er det af, så hvad det hedder, har vi fået det her, så skal vi herind. Så hvis man ikke helt kan finde de ledninger, der går herop, så kan man lige tage fat herop. Lige rykke lidt ind af ledningerne, så kan man se, det er dem, der vil være så. Der er lige nogle forskellige ledninger, der er herinde, fordi der sidder en del lampe herinde under. Forskærmen der, der går vi sådan en topkontakt, for der er noget lys på. Så er det ikke helt dumt. Så tager man de 2 stik her. Så for, der er farve på dem om bagved. Så vi se, hvad for nogen der har været. Åh, det er lige lidt svært at filme, når man er alene. Så tager man de 2 stik, piller dem af. Løsner man bolden. Ja, med trækken lige her. Så. Sådan af. Så det kommer lige en timelap af. Det gør jeg i begge sider. Så vender jeg tilbage derefter. Sådan, så fik vi rykket de 2 af. Der er lige lidt fedtet derinde, men det er fordi, det har fået sådan en undervognsbehandling. Så den er ikke rustet op, når den lige får lov. Den får lige lov til at køre lidt salt. Det er ikke meget fort, men det er det eneste, jeg lige har til at komme i skole lige nu. Fordi den derovre, den er ikke helt samlet endnu. Jeg har ikke lige så meget tid. Jeg mangler lidt at få nogle skjold til den. Så det skal jeg lige have skaffet. Så tager vi de nye her. Det er bare nogen for TN, som lige koster 100 mand. Så det er ikke de dyreste i hele verden. Jeg synes, de ser pæne ud. Jeg har dem her om bag på os. Og det ser sådan lidt roligt diskret ud, at man ikke har det hele. Så dem sætter man bare på, næsten lige sådan. Man løsner bare den der for at få ledningen helt ud, selvfølgelig. Så hvad det hedder, bruger du bare det samme hul. Så er der en, hvad nu, det her fjederskive her, man bruger. Inden hvad nu, den skal ligge op imod der, så du spænder direkte på gummien ind imod her. Og så hvad det hedder, og det er hvad nu, gul. Den skal til den der farvestik, så det er jo så grøn den her omgang. Og hvad det hedder, sort, den skal til sort. Så jeg smider lige dem her på, så ser vi lige det færdige resultat.
Sådan der, og så har vi fået sat begge på. Det ser godt ud. De stik her, der jeg følger med til dem, det skal lige moses lidt, det der andet, der er der. Fordi de stik, der kommer dem, de er lige lidt mindre, men det er jo ingen problem. Så har vi fået, hvad det hedder. Så nu sidder de godt. De skal bare lige spændes ind, til de sidder sådan fast. Fordi det er gummit, du trækker ind i, når der er du spænder om. Så bare lige spænd den til, de sidder sådan godt fast. Så har vi sådan noget. Rust op noget tekstil. Det er ligesom, det er egentlig bare en lidt tyndere form for undervognsbehandling, som jeg altid giver dem. Og så kunne jeg se herinde i stedet, det var sådan lidt grim, så det får jeg lige godt med det her. Så holder det så, hvad det hedder, godt. Og så her, de har lidt mere rust, fordi det er ikke rustfri bold, der man får med til dem. Så får de også lige sådan en undervognsstas, så. Hold lige så pæne. Det næste lange stykke tid. Det er virkelig et godt produkt, som jeg har fået fat i. Sådan noget tekstil. Ligesom under vores behandling. Så I får lige en timelapse af, hvor jeg klasker det skjold her på igen. Så ser vi det færdige resultat. Så kom de på, fik så det skjold her på, det er lidt noget bøvl af, fordi der er skruer der til at passe, det skjold fast i to eller tre ting, jeg kan ikke lige huske, så det ser lidt pænt ud, i stedet for at der sådan en klods her, der. Så, og det blinker som det skal, det blinker lige lidt hurtigt nu, fordi batteriet det er ved at være flad, så det skal jeg lige have ladt op. Fordi der var lige en dag, hvor jeg lige glemte at slukke den lidt om, der sidder hernede. Der. Så det var lige det, vi skulle på triggeren i dag, eller hvad man kan sige. Den her over, den er punkteret op foran. Jeg skal lige have noget skum. Jeg har lige gjort det hele rent, det er fordi, jeg lige kørte over en med noget tyk sten, imens det var flad. Så det er punkteret, så igen. Så det var lidt irriterende. Vi skal lige hurtigt, hvad det hedder, ind og tjekke ruller, rem, koblingsklokke og remskiver og alt sådan noget. Lige tjekke om alt det er i orden. Så det kommer jeg også lige med på i dag, så vi lige får noget video til jer. Sådan der, så fik jeg lige rykket den herover. Så nu står den lige alene og så oppe af bordet. Står den rimelig stabilt. Jeg gider ikke lige til at have dem op på liften. Det ved jeg faktisk ikke. Det er noget nemmere, men jeg tager dem bare lige sådan her. Jeg kan bruge en elnøgle, en 17'er, det ser på en mineral i, og en 24'er. Det er en 24'er, den der, og det er en 17'er, så dem hakker jeg lige af. Sådan der, vi har koblingsklokken her. Fin, remskiveren, standard kobling. På linje 22 grams, medium, ved den stats 6. Trimfjeder. Så det er lækkert. Multivar. En omgang blandet ruller. Der tror jeg, der er nogle. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad der er. Jeg tror, det er 4 grams og 5 grams eller sådan noget. I måske. Jeg er lige lidt snottet. Så jeg skal bare lige finde ud af, hvordan det er samlet. Den kørte lidt for varm, den her, synes jeg. Men det samler vi bare lige hurtigt igen. Så samler vi ligesom normalt. Herinde, der skulle ligge noget kickstart og sådan noget. Der sidder en børstning, og så sidder der en beskæreskive herinde. Jeg har sat i, for at headstarten den ikke er der. Så man får det samme med morgen.
Så tager vi vores multivarer fra Malossi. Den glider lige på. Der var nok ikke meget fat i strålerne, men der var. Det var det underlige. Skal vi lige finde ud af, hvad vi har med at gøre der. Den passer sgu ikke i stråleren. Men så har vi jo allerede det første problem. Den passer godt nok. Men så har vi allerede haft et problem der. Nå. Jeg finder lige, jeg ser lige, om jeg har noget til at lægge på hylden derovre. Jeg havde heldigvis en bagplade fra en, hvad det hedder, en hot. Så det var noget heldigt. Nej, ikke fra en hot, fra en jok. Så de kører med samme stråler, den samme slags stråler. Det var fra en hot, den der sad. Sådan der. Så går den i bunden. Så skal vi have remskiveren. Tager vi ind igen. Hvis der er omløbsretning på remmen, så sørg for, at den vender rigtigt. Trykker vi lige remskiveren ind igen. Det er svært at gøre. Sådan der. Så kan man se, så remmen den er længere inde. Så er vi med at remme og gøre med herude i enden. Klasker vi den på igen. Upti. Den går i bunden. Den går lige på der, og remmen den kører lige. Så har vi vores samme selvsæt her. Næsten. Vi starter med at sætte blæsehjul på. Sådan. Det sidder godt på stråleren. Har vi vores gribesjern til kickstarteren. Ind med den. Så undlader vi lige at sætte, hvad den er skiven på her. For bolden den har ikke fat i så meget gevind inden, så det vil jeg gerne have, den har. Så skruer vi lige den på. Med fingeren, så får gribestjernen. Jeg vil se, hvis man tager den ud her, så kan man bare bevæge den fra side til side. Hvis man kommer til at spænde skævt ind i den, så ødelægger man strålerne på grumtappen. Ja. Så alle de der tigger, der er der sidder op på, så ødelægger man dem, og så smider man bare den over høje skuldre, og så køber man en ny krumtap, hvis man gør det. Så det er vigtigt, at man sætter op på den, finder hakket, så den går ind i hak. Der sidder den godt. Så spænder man bolden ind med fingeren. Det er vigtigt, man gør det her med fingeren. Hvis man ikke kan spænde bolden ind i fingeren, så har man nok den forkerte. Den stigning, bolden den er givet ind på grumtappen, den hedder 1,25. På en normal bold, der er den kun er den 1,50. Det er vigtigt herover, at den smutter lige på. Den går i bunden. Så tager vi vores elnøgle. Vi har 24'eren på, kan man se. Ja, kan jeg se. Så skruer vi bolden helt i bunden. Vigtigt, den kommer helt i bunden. Så sætter vi den til at køre fremad. Så sætter den fast. Så er det vigtigt, at man ikke spænder den særlig hårdt, for så stor er, hvad det hedder. Det vinder sig heller ikke lige den. Så tager vi, hvad det det her. Den til at spænde vores bold og 17'er. Så sætter vi den på. På, så er det vigtigt, at den her den går frit, og remskiveren de kan dreje frit. Og den her, der er ikke noget slør fra side til side, og som bagved. Så det er så, man lige samler sådan lidt, så kommer jeg lige med til det. Så jeg siger mange gange tak for, at I så med på den her video. I må have en rigtig god dag.